Thank you.
til universitetet. Der får han sådan en lille anden anfald, hvor han mister bevidstheden, og sådan er han vågner op. Så ser han sin krop i et tredje persons perspektiv. Men den er stadig levende. Det er ikke sådan en nær dødsoplevelse. Han er hans krop levende stadig og har sin egen liv. Men derfra, der ser han bare resten af banen i sin tredje person. Thank you.
skrevet rundt til alle folkeskolerne på Vest- og Blodet. Thank you.
så siger jeg, hvis jeg går rundt i barfødder, så siger jeg, der er også noget selve den massen, der går ind på hjemme. Jeg ved ikke, om det er helt jeg kan bare sige den ting. Det er jo du kan ikke godt hvad? Du kan ikke godt sige det? Nej, du måtte nu. Okay. Jeg har. Jeg har fået noget at sige, at jeg skal op i nødvendigheden. Jeg har bare været med. Jeg har skuttet mig. Jeg har sat bare ud sammen. Jeg har sat bare ud.